Goddag. Det er måske en af kustoderne her på museet. Det er nok så meget sagt. Hvem skal man betale til? Jamen, det er godt. Hvis ikke du har betalt, så skal du betale til mig. Jamen, så har jeg det sikkert også betalt. Får du 100 mere? Så der skal ingen stinger være i valsen her. Velkommen til klubbens udflugt her til Søfartsmuseet. Det er dig, der fører ordet i dag. Det er det. Ja. Så det glæder vi os til. Ja, velkommen til. Og som formand sagde, så hedder jeg Carl Nyhr Sørensen. Det har jeg gjort i mange år. Vi havde besøg af en skoleklasse. Så sagde de, 5. klasse, hvor gammel er du? Så sagde jeg, I kan slet ikke tælle så langt. Jo, jeg kan tælle til 100, sagde jeg. Planen er, at jeg har bestilt smørbrød. 3 per mand. Og de står dernede, hvor der koldes. Dem åbner vi for her om lidt. Kan vi ikke blive enige om, at det ser godt ud, det her? Det gør det. Jeg vil sige, at det eneste sted, der er varme, det er her. Og vi har ingen toiletter. Og vi har så fået strøm fra en lysmast herovre, så det er sådan set, under lidt primitive vilkår, men sådan er det. For mænd, der er der en mulighed lige her, mellem den her og den næste container. Det viser sig, da vi skal stille vores container op, at der var en rist. Og den er god til mænd. Jeg får lige begyndt med mig selv, så jeg er født i 41, den gode årgang 41, kom ud til sejle med. Jeg var stadig i 1958 og fik styrmands- og skibsførereksamen i Marstal. Og så har jeg stort set været her siden, men jeg sejlede som ung sømand i ØK. Indtil så blev jeg kom på navigationsskolen og fik de her eksamen. Så blev jeg gift med Vera, og så sagde hun, har jeg ikke fået et job i dag. Ja, vi kalder hende søs, fordi Svend, han siger, nu går vi til søs. Så. Carl Nyhr Sørensen sørger for adgang til nogle interessante containere. Den blev bygget med det formål at skulle sejle hurtigere end det hurtigste. Der var der dengang en, der hed Thermopylæ. Ja. Og den var angivelig også et meget hurtigt sejlskib. Det viste sig så, at Thermopylæ kom så tilfældigvis til at sejle på Kina. Det var mest i farten på Kina og sejlede til hjem. Hvorimod Cotisac i mange år sejlede på Australiens farten og sejlede ud hjem. Men på et tidspunkt sejlede de fra Kina samtidig. Der var kun et højvandets forskel fra afgangen. Og det vil sige, det er 12,5 time. Fra at de afgik fra lastehavnen i Kina. Og så sejlede, så skulle de så se, nu har de virkelig mulighed for at vise, hvad de duede til, og hvem der var hurtigst. Og Cotisac var altså 300 sømil foran, da de nåede så langt som til Sydafrika. Så havde de skade på roret, de mistede roret. I et skab kan man se 14 skibsmodeller, alle sammen skåret ud af kartonark. Hej Sten, jeg kan se, at dit navn står nævnt her som donator. Hvad er det? Jamen, det er fra min farfar, som sejlede. Han kom allerede ud at sejle som 15-16 år. Der var han med i Australien, og så var han så siden sejlede han så ellers det meste af jorden rundt med fuldrigger. Og så den skibsmodel, den er lavet af en af hans sejlerkammerater, som lavede den til ham. Og den der sejlerkammerat, han druknede på Maja og Fjord. Og hvis vi fortsætter op i bunden af containeren, så kommer I ind i ventesalen, og det er det firma, der hedder Rasmus Christensen, fordi deres møbler, dem fik vi, da de flyttede fra Bakken 27 og så ud i Østhavn. Og møblerne, de er altså 100 år gamle, de er fra dengang firmaet blev stiftet, og
en af de absolutte sjældenheder, som er lige så meget værd som hele museet til sammen. Det er et bord, der står derinde. Det er lavet af kubamahoni. Kubamahoni, som man ikke kan købe for penge i dag. I dag kan man i Aarhus Søfartsmuseum finde virkelig mange eksempler på skibsfartens udvikling gennem tidligere tider. Inde i din forrige container, forrige udstilling, der så jeg noget, der hed Havnespillet Aarhus Havn. Hvad er det for noget? Aarhus Havn har igennem årene haft en tradition med, at de giver deres forretningsforbindelser et eller andet som en jule- og nytårshilsen. Det har tit været en bog eller nogle billeder. Og et år var det så Havnespillet, hvor man lavede sådan en ligesom matador, du ved, at man kunne tage en tur rundt, og så kunne man trække nogle kort og vinde. Men det var så alle kortene og spørgsmålene, de drejede sig om havnearbejderne. Så det var livet her på havnen. Så Havnespillet drejede sig om livet på havnen, og om de morsomme tildragelser, man så kunne indpasse i et spil. Ja, jeg siger tak for det, og det har været en spændende dag at være her. Det er godt.